tusind tak, fordi jeg måtte komme her i dag og tale om patienter, om bygård og om børnevirkning. Jeg kommer som sagt fra en del ansigt, og jeg er rigtig glad for at stå her i dag. Jeg har været inde på det, og jeg ved det sikkert alle sammen. Men det her med patienter er jo fantastisk, faktisk, når vi taler om bygård. Jeg ser det som et af de vigtigste, alle steder og rolle i bygården i fremtiden, både inden for og udenfor. Det kræver for bygården, at det er der på en sund. Den demokratiske organisation har været slået på. Jeg tror heller ikke, at man skal undervurdere det her med, at det faktisk er større gørende, at det skal være i stedet. Og også på det vis, når vi skal diskutere med høj, altså at der faktisk er nogle få af de her steder tilbage i byen, når vi tager det ud og sådan noget. Som sagt, så kører jeg for det her tæt, at der er omkring 35 mennesker, der sidder inde på en kongelag i Mads, og arbejder med bygning rundt omkring verden som rådgiver. Og jeg har en baggrund, som også er sagt, ikke som arkitekt, men som kan med en dannekultur i kulturkommunen. Og så har jeg en PhD, hvor jeg blandt andet har arbejdet med kapacitets- og kulturen. Så det her kommer lidt ind på, og så vil jeg tale lidt mere som generelt om bygning og kulturudvikling.
som er også en del af det, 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 som er Jeg synes, at man lidt om det fint som byrum. Og så tænker jeg om det, så vil jeg tage sådan en lille tur hen over Atlanten til Silicon Valley. Og jeg synes, at hvor jeg er sådan en kanal efter noget byrum i forstænger af Silicon Valley, og også det her sådan fuldstændig ude for hele den her overhovede inde i Kødeby. Og jeg synes, at det er for musik, så kan jeg aldrig være ind til. Det er ikke så mere, der har hovedsteder. Kampen
Thank you.
tenga antes de aporte para utilizar un estado de la defensa, como tenga la metastasis o utilizar la validez de un aparición de la estudia que se encontrará en esta reacción para utilizar. Primero tengo que ser que tenga el centro para que no se pierda una opinión.